Jeg lyver ikke, når jeg siger, at jeg kan ikke tage i supermarkedet, uden at der er nogen, der spørger mig, om jeg er hende danseren fra TikTok. Mit navn er Isabella, jeg er 23 år gammel, og jeg bor i Tanzania, hvor jeg lever af at være danser og influencer. Det her år i Tanzania har helt sikkert været det fedeste år i mit liv. Jeg har opnået ting, jeg aldrig troede, jeg ville. Første gang, jeg rejste til Tanzania, var lige efter gymnasiet, hvor jeg rejste ned for at være frivillig. Jeg tænkte, som så mange andre, at jeg ville holde sabbatår, så derfor valgte jeg også at starte på studie hjemme i København, hvor jeg endte med at færdiggøre et semester. Og så følte jeg allerede, at der var noget, der manglede, fordi min gejst og min motivation var 110% på at danse og lave videoer her i Tanzania. Jeg har altid danset. Jeg har danset, siden jeg var helt lille. Og jeg blev virkelig forelsket i Tanzania og kulturen hernede. Hjemme i Danmark, der er meget mere fællesskab omkring fodbold for eksempel. Men her i Tanzania er det dans og musik, som de samles ved. Da jeg så endelig lagde studiet fra mig og ideen om, at jeg skulle studere ligesom alle andre og lave, hvad jeg elsker og drømmer for, så gik jeg også 100% ind i det. Det vil sige, at det eneste, der var i mine tanker, var idéer til videoer, outfits, lokationer, der ville være fede. Jeg kæmpede hver evig eneste dag for at mødes med nogen, der gad at lave videoer med mig. Jeg er taget tilbage til Danmark for at arbejde på pleje, for at tjene penge til at kunne komme tilbage her til Tanzania og lave mine videoer. Den dag i dag sidder jeg her med 1,3 millioner følgere på TikTok, hvilket er fuldstændig vanvittigt. Og så er det helt ekstremt fedt at føle, at man inspirerer nogen. At jeg måske kan være med til at inspirere andre til at følge deres drømme. Eller om det bare er et smil på læben. Det er også noget af det, der gør mig vildt glad og motiveret for at lave mine videoer. Og jeg håber, at jeg kan leve af at lave det her resten af mit liv. Fordi jeg lever og drømmer på samme tid. Vi må se.